det, som er System, Parody og Jumanji, og det er det gamle smørbrødsquad, som faktisk er et hold, der har spillet sammen i ret lang tid nu. Sådan der. Hvor godt kender hinanden? Altså mig og Perry kender hinanden rimelig godt, tror jeg. Jeg tror, at jeg har snakket om mange af de her ting før. Det er sådan en parry-ting. Jeg har også gældet mig selv. Ja, jeg har godt gældet. Jeg har gået til parkour i 4 år. Hvad er det, jeg tror? Jumanji. Hvad er det? Jeg har svaret 30. Har du alle rigtige? 10 ud af 10. Let's go. Oh my god. Jeg havde 1 på 10 også. Det var bare en random gæt med Kasper og FIFA. I to år, hvem var den første uden e-sportspiller? Det var Takler. Det var bare et random gæt, jo. Det var mere heldig. Tager du lige en tur? Se, hvor yndig det er. Og vi skal lande, hvor vi rammer, og så fast på. Det er vej. Åh! Det er op, hvor vi rammer. Nice! Op og high five! Yes, videre! Go! Nummer 2! Jeg arbejder med det begreb, der hedder vindermentalitet. Og hvis jeg siger vindermentalitet, hvad tænker I så? Hvad er det første ord, der popper, eller hvad er det første, der popper op i jeres hoved? Hvad fanden?